jeg vil bevise sætning 3 i forhold til egenskaber ved krydsprodukter. Okay, vi tager udgangspunkt i det her, som er sætning 3, at længden af krydsproduktet det er det samme som arealet af det parallelogram, der udspændes af vektor A og vektor B. Så vi starter lige med at tegne det her parallelogram, så vi sådan ser det visuelt. Og så skriver jeg lige nogle vektor B hernede, og vektor A, og så må det her jo tilsvarende være vektor B og vektor A. Ja. Så kan vi prøve at skrive op, hvordan man helt traditionelt finder arealet af det her parallelogram. Det gør man ved at sige, at arealet det er lige med grundlinjen gange med højden. Okay. Jamen, hvis vi så kigger på vores parallelogram, så kan vi se, at grundlinjen, det er jo i princippet det her nede. Men for at gøre det lidt nemmere, så indfører vi, i stedet for at skrive vektor B, så skriver vi længden af vektor B og længden af vektor A, og på dem alle sammen. Fordi så kan vi sådan helt geometrisk beregne det. Ja, så det her det er grundlinjen. Så skriver vi det op første gang, eller første omgang hedder det. Så det her det er længden af vektor B, der er grundlinjen. Og det skal vi så gange med højden. Det står der i vores formel. Men højden, den er jo her i et parallelogram. Vinklet ret ned på den her grundlinjen. Og vi kender jo ikke højden som sådan, men vi kan sige, at højden det er sinus til V gange med længden af vektor A. Så det er vores højde, det kan jeg lige skrive her. Højden er lige med sinus til V gange med længden af vektor A. Det skal jeg så også få herovre. Længden af vektor A gange med sinus til V. Okay. Så er vi kommet lidt videre herfra. Så udvidet, eller man siger omskrevet på vores formel. Jamen hvis vi så tænker på, at vi jo kender sætning 2 også for egenskaber, som jeg ikke skriver op for krydsproduktet. Sætning 2. Så ved vi, at længden af krydsproduktet på vektor A og vektor B, det er lige med længden af vektor A gange med længden af vektor B gange sinus til V. Det er sætning 2, der siger det. Jamen, hvis vi antager, at vi har bevist, at det her det er rigtigt, så er der lige pludselig noget, der går igen herover. Det her, hvad skal man sige, de her er opskrevet her, det er jo det samme som det herovre. Og derfor så må der jo sættes et lighedstegn mellem det der og det der, ligesom vi har gjort herovre. Så vi kan lave et nyt lighedstegn og skrive længden af krydsproduktet A og B. Og vi lige lave sådan nogle tegn her, så er der ikke nogen forvirring faktisk, fordi det er jo sådan der. Jamen, så har vi sådan set bevist vores sætning, at længden af krydsproduktet er arealet af det parallelogram, der udspændes. Det er jo det, vi nåede frem til her, at arealet kan skrives som sådan, eller jeg kan skrives som længden af krydsproduktet. Så det er det.